skal se at få fanget nogle fasaner om de her pile og bue. Tror du ikke, det bliver ikke svært med de der spyd derude? Du kan da prøve at mærke her, hvor spidsen er. Det er værd, din idiot, eller? Skal man ikke slå mig den der sådan? Må lige prøve at se den gang, den er skidegod. Prøv at høre, må lige se det spyd. Det er Kenneth. Se her, Kenneth. Prøv at se, hvor flot den er. Så den kan lave nu. Nå, den kan du give fasanen noget stød med. Ja. Så er det altså lige i hulen. Nu er det jo uapilske, så er det sådan en rigtig indianer. Jo, skal vi. Ja, mand, og så kan vi skyde det små. Ja, så kan vi fange en af disse dem. Hvor er det helt godt? Så skal jeg hul i maven. Så skal vi da også males på maven og sådan noget. Hvor var du fra malen fra? Ved jeg da ikke, men vi kan da skære os i hånden. Nej, det går jeg ikke med til. Har du set den der film, der hedder Manden, de kaldte hest? Var der en, der blev... Han fik sådan to ørnekløer ind i... Brystet her, så bliver han hejst op, helt op i toppen af teltet. Det er sådan en, nu det hedder sådan en prøve, de skal igennem. Topper, så, ja. Så kan vi skære os i hånden og bruge det. Filmtræste, det er. Det er sgu da stunt, man. De bruger det der rigtigt. Ja, du har knudet. Okay, Jens, hvis du skærer dig først, så gør jeg det bagefter. Okay, så kom med kniven. Skal jeg vise jer, at jeg ikke er nogen tøse. Så din smil. Hvad laver du herinde på vores territorium, hva'? Hvad leger I? Ingen hvide mand må betræde vores jagtmarker. Det betyder død. Fang ham! Åh, mand! Så tager du den, så tager jeg den. Ja.
den der, så finder vi den samme her. Ja, det skal lige laves først, ikke? Og så skal vi ellers tisse og nære. Så er han lige med fanden. Fanden er ikke rigtig klog. Det er lige med fanden. Det er godt. Er det dejligt, så? Åh, hvor fedt, man. I stedet mens han sætter sig ned, så hænger han sig til. Det er stram regnet, mand. Det er skidt fedt, mand. Giv mig en bajemand. Åh, hvor fedt. Du er værd. Sådan går det jo ikke, mand. Sådan går det, når man er flabet, Henrik. Jeg er værd. Det gør en lykke. Det er svin. Sådan går det, når man er flabet og frækker. Idioter! Kan du sige idioter til os? Nej. Der er nogle små plader, rigtig små plader. Nej. Jeg ved, at jeg er med en kig, du. Vi kan også spise, så kan vi også spise. Hvad er I? Prøv at se her. Hvad er I? Hvad er I? Hvad er I? Du går aldrig mere ind på vores hånd. Hvad er I? Nej. Aldrig mere. Nej. Så prikker jeg øjnene ud. Nu er jeg. Åh, jeg skal ikke prikke øjnene ud. Kan vi tage sådan to fingre her? Ja! Med den hat.